lagerstyring, oprettelse af nye varer og redigering af eksisterende varenumre. Vi skal lidt videre her med at oprette et nyt varenummer, og vi står her på vores leje 6202-2Z-C3, og varenummeret er angivet heroppe, og hvor mange vi har på lager. Og det vi skal gøre nu, det er, at vi skal oprette et nyt varenummer, og det skal være et leje, der tilsvarende, bare set fra, at der ikke kommer til at stå C3 som skråstreg. Det vil jeg lave på den måde, at jeg trykker på den gule blyant her, og det betyder, at jeg tilføjer en ny. Og samtidig med, at jeg tilføjer en ny, så kan jeg hele tiden holde øje med, hvad der står på min eksisterende skærm. Så det jeg gør nu, det er, at jeg opretter et nyt varenummer 160415, og der får jeg en fejlmelding, fordi det eksisterer allerede. Jeg tager så den næste i rækken, jeg tager nummer 16 i stedet for, og den fik jeg så lov til, fordi den fandtes ikke i systemet, det gør den så nu. Benævnelse, det er leje. Jeg kan selvfølgelig også bare lige tage den herover fra, copy-paste den, og så lægge den ind, insert, og så trække C3 minus C3 der. Så har jeg oprettet benævnelsen. Så skal jeg have varegruppen oprettet, og der ligger også nogle inde på listen her, som jeg kan vælge, og jeg kan bare skrive forbogstavet. Så har jeg varegruppen lejer, og placering, det er i værkstedet. Det kom der, og mængden, det er i styk. Sådan. Status af lagervarer, og så skal jeg så have besluttet, hvad mit genbestillingsniveau er, og så kan jeg lige trække den lidt væk her, så jeg kan se, hvad er genbestillingsniveauet på den vare. Det kan jeg se heroppe, den er 15, så det angiver jeg også som genbestillingsniveauet for det nye leje her, jeg lægger ind. Og hvad er mindste ordre? Det er også 15. Hvem der er leverandør? Der tager jeg den samme. Og leverandørens varenummer, der har vi ikke noget. Jeg kan så i typenummeret, så jeg lige indsætte det samme igen, som jeg havde koblet tidligere. 6202-2Z hedder det her leje nu. Prisen, den kan jeg angive her, og vi siger nu, at det leje, det koster 56 kroner stykket. Hvis jeg vil have det tilknyttet en maskine, så kan jeg også gøre det. Det vil jeg ikke i det her tilfælde. Hvis jeg vil skrive nogle notater, så har jeg mulighed for også at skrive det her nede i bunden. Nu er jeg så færdig med at tilføje min nye varenummer, mit nye leje, som jeg lægger på lager. Inden jeg gør det, så ved jeg for eksempel, at jeg har 15 stykker i hånden, som jeg gerne vil lægge på hylden, og det kan jeg så gøre ved at lave en lagerregulering. Og det kan jeg gøre med det samme, inden jeg forlader tilføje ny billedet, ved at skrive 16 04 16, enter, og den trækker selv benævnelsen frem, så jeg lige kan kontrollere, at det er det rigtige. Og hvor mange har jeg inde? Jeg har 15 på lager, og jeg kalder det, i det her tilfælde kalder jeg det afdeling 0, fordi afdeling 0, det har jeg valgt som en registreringsafdeling. Hvis jeg tager varer ud, så skal jeg selvfølgelig vælge, hvilken afdeling det går ud til. Men når jeg køber ind, så har jeg valgt, at det skal være afdeling 0 for registrering. Slutter jeg her, så og lukker her, jamen så sker der det med det samme, at jeg bevæger mig hen på det varenummer, jeg lige har oprettet, og vi kan se her, at det hedder 160416, som jeg også ganske rigtigt kaldte det, og det er et leje, og det er 6202-2Z uden det efterfølgende skråstreg C3. Lagerbeholdningen er 15, så jeg vil angive, og så det har jeg så nu på lager.